Så har jeg spændt hjelmen. Jeg skal ud og spise middag hos en i Rungsted. Og jeg vil cykle derop. Der er cykelsti næsten hele vejen. Og I skal med. Så er jeg kommet til Rungsted Havn, og nu slutter min køretur. Og tak fordi I fulgte med. Kan I have det godt?